Chassiset til forkontrol firehjulstyringen styrer i hvor høj grad baghjulene skal dreje. Renault er den eneste producent, der tilbyder et sådan system i en crossover. På vejen mangedobler præcisionen og stabiliteten i styringen din glæde, når du tager flere sving efter hinanden. I byen giver forkontrolchassiset en håndtering uden sammenligning. Ved lave hastigheder og vendediameteren er i toppen for dens kategori.